skulle ikke leve en død verden. Jeg er nødt til at tage tilbage til Rasmus. Simon og Rasmus har forandret sig. Men han vil også leve tingene om. Vi skal redde liv, Rasmus. Vi skal alle sammen blive som mig. Vi kan skabe en ny verden. Det kommer til at være overalt. Din bror havde held. Nej. Det her er ikke løst. Men det er jo mig, der kan ramme alle sammen. Det er mig, der kan slås alle sammen ihjel. Hvad gør I? Jeg skal stoppe ham. Jeg kommer ikke kunne hjælpe alle. Du måste välja. Det er sådan, at du overlever. Er I klar? Ja! Det her er vel en Rasmus og mig. Simona!